Jeg hedder Martin Troelsen og er projektchef og indehaver af Østermark Entreprenørforretning. Har 7 andre kompagnoner, så vi er 8 i alt. Vi beskæftiger os med faghoved- og totalenspriser inden for næsten alt i byggeriet, lige fra boligbyggeri, industribyggeri, varmeværker og energi. Før vi lavede aftalen med JVR, der var det jo meget os selv, der lavede i hvert fald alt på de sociale medier. Og det, når der går lidt drift i den, så er det er jo lidt tiden, der afgjorde, om der blev lagt noget op. Og vi vil rigtig gerne være mere synlige over for både vores kunder og vores kommende kunder i det, vi laver. Og derfor blev vi enige om, at vi ville prøve at få nogen til at tage sig af den del. Vi har fået hjemmeside sat op af dem, og jobopslag er jo blevet faktisk en stor del af det, der vi bruger det til, altså når vi søger nye medarbejdere. Jamen, vi synes jo, det er dejligt, at vi har én kontaktperson. Det er jo noget, vi skal jo gerne have det her til at fungere, og vi skal helst ikke bruge mere tid på det, end allerhøjst nødvendigt. Og der synes jeg, Malene har været en god samarbejdspartner de sidste par år. Så det har jo kørt sådan, at vi har faktisk på 2 måneders basis har haft nogle møder, hvor så vi har aftalt, hvad der skal køre her de næste 2 måneder. Vi kan jo se på tallene, at vi får flere og flere følgere måned for måned, så vi må jo gøre en eller anden ting rigtigt, og synes også selv, at vi lægger nogle interessante ting op. Og det kan vi jo både høre og se, når vi kommer rundt, at folk har set de forskellige ting, der bliver lagt op. Jamen, jeg kan helt klart anbefale JVR, og især til virksomheder som os, hvor det at få det ud på de sociale medier jo det bliver bare, når der går drift i den, bliver det jo en ting, som kommer i sidste række, men det er jo stadigvæk en rigtig vigtig ting for at være synlig. Så vi har været utrolig glade for samarbejdet her de sidste 4 år. Og det er det.